God aften. Nu var jeg nyheden. Den Europæiske Union er ikke glad for USA for overdrivelse. Nietzsche for endelig og fisking. Europæiske Union gav dem i sin oplysning, som viser en gang på år, at hvis USA mente give ordning på energi og på sin fiskeri, skal Europæiske Union melde hungersnød. Men USA gør det ikke for det, da deres fisk og ikke Europa. Europæiske Union er med ved fordi at USA skal ikke gå som det beder om. Hovedorganisationen gav det ud, at det var ikke glad med den danske regering. Hovedorganisationen siger, at arbejdsmetoden den danske regering er til skammer, men hvis det havde bare arbejdet som en mander, kan det måske have stoppet falden. Men nu har danske regering gået for langt, og derfor kan det ikke muligt at reparere deres fejler. Leder den danske regering Josef Franklin siger, at danske regeringen har arbejdet med godt og siger, at alle beskyldninger hovedorganisationen var usandt og uærlige. Josef beder hovedorganisationen at holde op med den arbejdsmetode. Roskilde Festival er største kultur- og største musikfestival på Nordeuropa. Hun havde eksisteret siden 1971. Det er 32.000 frivillige. Fleste frivillige er fra kultursamfund og sportssamfund. Denne klubber og samfund er holdt op på den festivalen. Hvad er du? Har du gået på Roskilde Festival? Ja, jeg vil gerne med. Vil du med, ja? Ja, jeg vil gerne gå med. Mobiltelefoner var forbudt i danske folkeskoler. Mobiltelefoner var forbudt i danske folkeskoler, fordi at mobiltelefoner var at forstyrre barnen ved lærdommen. Der var barnet at have interesse på lærdommen. Derfor beslutter skoleledelse alle danske folkeskoler at forbyde mobiltelefoner i danske folkeskoler. Forældrene barnene var meget uenige med beslutningen af skoleledelser, fordi at de vil at barnen have mobiltelefoner i skolen, så de kunne ringe til barnen, når skolen slutter. De vil også at barnen have mobiltelefoner til sikkerhed, hvis noget kan ske, og barnen behøver at ringe i alarmnummeret. Skoleledelse beslutter at gøre som forældrene ville til at sikre barnene trygghed. Skoleledelse sætter reglerne om brug mobiltelefoner. Når barnen kommer til skolen, var det lille bakker på skolekontoret, som var markedet ved barnen, og der beholdt barnen mobiltelefoner til slutningen af skolen. Med de reglene kunne forældrene sikre trygghed sine barn. Google Translate virker ikke. Mange barn har forsøgt at forenkle studiet med Google Translate. Men det er ikke så forenklet, fordi Google Translate er ikke med gode betydninger på sproget, som var usædvanligt i hele verden. Dermed kan betydninger være forkert, for eksempel når du søger efter betydninger på islandsk ord over på dansk, for der mange forvirrende betydninger. Ungdom er opfordret til at bruge ordbog eller ordbøgerne på internettet, ligesom Islex og ordbog.is, i stedet for Google Translate. Bruger du Google Translate? Nej, det er aldrig slettet. Men du? Nej, det viser forkert. Nu var det sikkert vejret. Nu skal vi kigge på vejret. I denne uge skal vejret være meget godt. Det var meget sol på øst- og vestlandet.
og så var det overskyet på Syd- og Nordlandet. Om middag var det meget sol. Temperaturen var omkring 12 grader. Og så blev det overskyet det som efter av dagen. Været var meget godt på alle uger. Nu skal vi kigge på børneværet. Børnene på øst og vest kunne gå ud lækklædt, fordi det er meget sol. Og bare solkrem. Men børnene på syd og nord skulle maske være i varm hættetrøje, fordi det var overskyet. Nu var det siger i træk. Træner Flensburg var ikke glad med spillerne, som gik med tog og stad med danske landsholdshold på HM, da alle spillerne kom tilbage, skadet tilbage. Og han har besluttet at opsige kontakt alle landsholdsmænd og har planet at gå en ny flok for unge spillere. Den unge spiller synes at gå undslagen, fordi at flokken er i øverste plads ved 20 niveauer forskel. Og alt viser til, at Flensburg sejrer sin første titel i historieflokken. Så må man ikke opføre sig i en kamp. Fodboldkampen var stoppet, fordi den spiller for Manchester United at have set anti-stat guldskilt for skuespillet, og der blev i køl. Spiller Manchester United slår det spiller Flamengo. 3 for at sætte det røde skilt hos Flamengo, og 4 hos Manchester United. Der stillede folk ind på stadion og begyndte at slås. Dommere bestemte at stoppe fodboldforhold FIFA ville så på det med alvorlig øjne og kunne spille for 12 læger forbud. Sir Alex Ferguson, Manchester United-træner, var ikke glad og ser ud til at ophæve skabelse, der spillede som for rød skilt. Ikke noget vi interview ved rankings, men vi kunne nu interview ved fodboldinspektør FIFA. Hvad synes du om opførselsspillerne? Jeg synes opførelsen... Hvad ville du gøre i det mål? Jeg vil snakke med begge led og møde med begge træner. Synes I, at dette er alvorligt mål? Ja, selvfølgelig. Hvorfor denne spillerne langt forbud? Det er som jeg siger, jeg vil snakke om det. Danmark smed sig et væk. Danmark smed sig et væk, når det tabte 4-2 på form Sverige i fodbold i går. Første leg begyndte godt. Hos danskerne scorede det første point med Ejland. Nicolas Backner scorede første point på frispark og blev vej på Danmark. Sverige tager op ligning. Det lader for første halvleg, når Eriksson scorede for middag efter at have brækket for et forsvar. Og baske i langsom halvleg kunne danske dårlige, men Sverige går bedre til som det scorede fede point. Zlatan Ibrahimovic scorede et indkast fra Sebastian Larsson. Daniel Mitrovic scorede ud halvvejs efter at Daniel Akke var på en ind i styrke. John Almante scorede pege efter fejl hos danske målmand Thomas Sørensen. Zlatan Ibrahimovic scorede sin anden pege og også sidste pege i lægen som Nicolas Backner scorede. Det læge endte 4-2 for svenske. Danske træner var skuffet ud i spillet sin, hvorfor det havde det øvet i øje for denne læge. Dette var i nyheden i aften. EU truer USA. Den danske regning får en overtegn. Ingen Roskilde Festival i år. Mobiltelefoner forbud i danske folkeskoler. Google Translate virker ikke. Vejret. Det er at være så og overskyet. Internet.
Flensburg 4 alle danske landsholdsmænd. Sådan må man ikke opføre sig i en kamp. Danmark smed Sjerret væk.